i den her kamp i hvert fald centralt. Så har du to italienere i centerforsvaret, Benjamin. Jeg kommer ikke til at holde op på, hvem af dem... Selvfølgelig igen anden kamp. Der er en risiko for, at de har reddet en karantæne. Men jeg har svært ved at forestille mig andet, end at vi som minimum kan kigge ind i Giorgio Chiellini som den ene. Er det dit bud? Ja. Han er ikke med. Desværre. Det ville være tarveligt at sige Bonucci. Nej, men det er jo som spillet er, og det får du da et point for, Jens. Ja. Skal jeg... Så jeg har det næsten dårligt med. Ja, det kan jeg godt forstå. Du må fandme have en belastet som video.